Peter Lund Madsen, og nu vil jeg fortælle jer meget kort om, hvad doping er. Doping er et præstationsfremmende middel. Doping bruges på hospitaler eller til udsportslige handlinger. Dette var en mindre forklaring af, hvad doping er. Hvad der er mere interessant er, hvor udbredt doping er. Og derfor har vi taget en tilfældig ud fra gaden. Hans Christian Andersen. Hej. Hej. Kender nogen, der tager doping? Ja, jeg tager faktisk selv doping, og så mange af mine venner i fitnesscenter, de tager også doping. Hvor smart synes du det er? Det er nok ikke så smart, men du får sådan en flot krop, hvis du holder træning ved lige. Hvad så med din stemme? Det er jo en af bivirkningerne ved doping, men jeg taler heller ikke så meget. Nej, det er jeg også, så det vil jeg også synes var lidt pinligt. Må vi så lige se resultaterne? Altså resultatet, det er jo udmærket. Ja, men altså, ja, de er jo falske jo. Ja, vi ses senere i programmet. Ja, bare sygt. Ja, i fitness- og motionscenter er der cirka 5%, som anerkender, at de har stiftet bekendtskab med doping, eller i den sag brugt det. Hvis du spurgte, om de kendte nogle personer, som brugte doping, svarede 20% af dem ja. De ofteste dopingbrugere er som regel mænd. I motion- og fitnesscenter samt blandt andet cykelryttere. Og folk, der går i fitness. Det sprang lige over. Folk, som dyrker sport over 5 gange om ugen. Svømning. Håndbold. Løb. Dans. Elite idrætsudøvere, som kræver en masse styrke. Og sidst men ikke mindst, folk, som har viden omkring, hvordan man skaffer doping, og ved, hvor man skaffer det fra, og så lige har lyst til at lige skal prøve det. Jamen altså, jeg vil bare have en prøve, det er ikke andet. Fordi jeg er helt sikker på, at jeg godt kunne lige tænke mig at prøve det. Fordi hvis jeg kan vinde de næste par konkurrencer, det kunne give mig sådan nogle store fordele, og specielt med pengene. Helt klart pengene. Så jeg ved, du kan levere det inden for 3 dage eller sådan noget, men skal jeg ikke bare få en lille prøve med? Så jo, det kan vi jo godt. Så du kan få en lille prøve her. Tak. Det er en aftale. Det er en aftale. Nu vil jeg gå ind på, hvordan en dopingtest fungerer. Dopingkontrollanterne kommer hen i f.eks. træningscentret, hvor du træner. Derved identificerer de dem selv, og så skal du vise noget legitimation for at bevise, at det er en selv. Du får også et papir på dine rettigheder og pligter. Hvis du nægter at komme til prøven, bliver det betragtet som, at du er positiv. Indtil du skal ind til kontrol, har du en dopingkontrollant til at overvåge dig konstant. Derefter aftales en tid, og så tager de til kontrolsted. Deroppe skal han tisse i et urinbærer med en kontrollør, der overvåger. Ham, der bliver testet for doping, bærer selv glasset tilbage, så der ikke forekommer nogen indblanding af andre. Kontrolløren er med hele vejen. Når han kommer tilbage til samtale-rummet, skal han selv hælde urinen over i en A- og en B-prøve. Derefter forsejle med et låg, der er specielt lavet, altså hvis du prøver at få det op, smadrer hele glasset. Man gør faktisk det hele selv, undtagen at notere, at det bliver gjort korrekt. Nu ser vi ham så hælde sin urinprøve over i en prøve A. Det var alt fra Peter Lund Madsen. Forklaring følger. Ses i næste uge.